What you looking at? I got my eyes on you. Der er rigtig mange mennesker, der har set mit ugly face. You're one ugly motherfucker. For at nå frem i verden kræver det, at man har masser af motivation. Hvordan får man det, spørger I? Jo, nu skal I høre. At producere underholdende videoer er min passion. Det er hvad jeg stræber efter at leve af. Jeg ved godt, jeg aldrig bliver den bedste filminstruktør, producer, skuespiller eller editor. Men i min verden, et sted herinde i hjernen, så vil jeg altid være den bedste inde i mit område. For mig er hele Facebook og YouTube min legeplads. Der hvor jeg virkelig kan komme ud og vise mit værd og udleve min drøm om at sprede grin, glæde og lykke til alle. Det er på grund af jeres tro, at jeg har motivation og det ekstra gear til at blive bedre menneske for hver dag der går. Hvis du ikke tror på, at du er den bedste, så bliver du aldrig den bedste. Ikke nødvendigvis den bedste af alt og alle, men den bedste du kan blive. Hvis du ikke føler, at du har en stærk passion eller tilknytning til det, du laver, så vil du aldrig kunne opnå halvdelen af det, du i virkeligheden er i stand til. Aldrig være bange for at have sulten efter mere viden. For det er lige præcis det, der er smukt ved livet, at man aldrig kan blive perfekt. Det er også derfor, jeg føler, det er okay at spørge andre om hjælp, så man kan komme ud og vise, hvad man kan. Og for at man netop kan blive bedre og få god konstruktiv kritik fra andre. Lov mig, drenge og piger, de aldrig nogensinde vil lade nogen fortælle jer, hvad I kan eller ikke kan. Heller ikke mig. Hvis du har en drøm, en passion eller en kærlighed til noget, så gør det. Jeg mener, det er alvorligt det, jeg siger. Altså, grib chancen. Skin som en stjerne, som ingen andre nogensinde vil kunne gøre ud over dig. For der er kun lige præcis en af dig. Elsk dig selv, og vejen til toppen er tættere på, end du egentlig tror. Fra stjernen? Nå, hej. Kan du bekræfte ud for dit CV, at du er dum, grim, liderlig, homo og til tomater? Ja. Fanden har hørt den her klovn til at være vært på dagens emne. Nå ja, det skulle mig da den mongol, der har ansat ham. Hvad skal vi snakke om i dag, Christian? Hvordan man kan blive en kendt blogger. Hvordan fanden er du med dit ugly face blevet kendt? For det andet hedder det vlogger. Nu er der jo så mange, der blogger. Hallo? Kan du høre mig? Der er så mange, der har sider. Sider er bedre end det der bloggerfis. Du undskyld, bro. Faste tip. Man skal være tydelig. Og det skulle komme fra dig, din sprogspasser. Det er jo falsk skuespil. Det er ikke falsk skuespil, det her. Tror du, jeg tager pis på dig? Du er den største sprogspasser, jeg kender. Forstår du, hvad jeg mener? Du skal ikke give mig det blik der. Lav noget, som folk kan lide at se. Folk elsker da mit show. Som sådan noget, de kan relatere til i virkeligheden. Nå ja, okay. Det kan måske godt være lidt svært at relatere til mig. Det er rigtig sjovt sådan noget. Siger du, jeg er grim at høre på? Du skal ikke give mig det blik der, fister. Tip nummer 2, bro. Din mormor, der danser eller sådan noget. Oh, you touch my tra-la-la. Jeg kan bare godt lide at klæde mig ud som min mormor nogle gange. Lad os få lidt seriøsitet ind i videoen. Lad os høre, hvad Danmark har at sige, hvis de var kendte. Jeg vil gå hjem til random folk, mens de ikke var hjemme. Og tage deres tandbørster i røven. Og tage et billede med det. Og sætte det på deres køleskab. Vind en Oscar in your face, Leonardo. Gå rundt i et kartoffelkostyme og kaste æbler på folk. Ah, tror sgu, jeg vil prøve at holde pigernes orgasme så lave. At min mor ikke kan høre dem. Jeg vil gå ud på gaden og sætte mig på en bænk. Så vil jeg bare vente. Og vent, lige indtil jeg er færdig med at vente. Og så tager jeg hjem igen. Køb ekstra meget te. Og kaste te på alle mulige mennesker. Og sige, are you mother of fatties ready?